Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag vil mig og min lillebror lave nogle spring på trampolinen. Så ja. Og vi gider ikke at have noget hate, fordi sådan, ja, det er bare dårligt. Det er dårligt, negativt og ikke godt for vores fællesskab her på kanalen. Holy damn. Så ja, vi kommer til at lave nogle spring på den her trampolin. På den her trampolin. Næste år skal vi have en ny, der er lidt større. Og jeg tænker, at han starter med at lave nogle spring. Men altså, vi er ikke lige fremme i elitegymnaster, vel? Men altså sådan, vi prøver, hvad vi kan, og jeg starter også til gymnastik på onsdag. Og jeg starter til basket. Hvornår? Ja, det ved jeg ikke. Det var en eller anden lørdag, tror jeg. Okay, er du klar? Ja. Så bare slå dig løs og lav det spring, du vil have lyst til. Halløj med dig. Ja, det er